Det var den mest kraftfulde healing, jeg nogensinde har fået. Fantastisk oplevelse. Tusind tak. Mette er en meget erfaren og dygtig healer. Det her det er noget, som alle må prøve. Mennesket er født med evnen til at helbrede sig selv, men af mange grunde bliver denne evne forpurret. Reconnective healing er en meget kraftfuld healing, som forskerne mener er her på planeten for allerførste gang. Jeg kobler mig på en universel intelligent energi, så du får præcis, hvad du har brug for. Men hvad du tror, du har brug for, og hvad du får, er ikke altid det samme. Mettes healing er en helt fantastisk mulighed for at komme i kontakt med dit inderste. Og samtidig er det med til at skærpe dine sanser, så du får en øget bevidsthed omkring de ting, vi kan opleve i livet. Og det er helt, helt fantastisk. Nu begynder jeg at heale Lærke. Med det samme healingen starter, så begynder øjnene at bevæge sig. Og det kan hun ikke kontrollere. Samtidig med andre muskler i ansigtet bevæger sig. Det er healingen, der arbejder. Ben og armene laver sådan nogle ryg, som ligesom når man kender det fra, når man er ved at falde i søvn, og kroppen pludselig giver ryg. Det er faktisk meget trygt og rart. Nogle gange begynder klienten at grine, eller tårerne begynder at løbe. Det er helt naturligt og meget forløsende. Reconnective healing hjælper dig ikke kun med dine fysiske problemer, men det kan også hjælpe dig psykisk og spirituelt. Hvis du er alvorligt syg eller af andre grunde foretrækker at blive hjemme, kan du få en fjernhealing, som er lige så kraftfuld. Reconnective healings frekvenser er lys og information. Det er ikke en kraft, så den bliver ikke sværere over afstand. Faktisk kan det for nogen føles stærkere med fjernhealing.